잡자. 예예, 감사. 다음으로. Seriøst. Jeg trykker på fucking pyre tast. Helt seriøst. Jeg trykkede 3 gange på A. Det betyder, at du skal dreje til venstre. Ikke at du skal blive ved med at dreje fucking lige ud. Fuck dig, fuck the drag queens. Oh my god. Det er så spændende det her, helt seriøst. Åh, nej, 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 my fucking god, man. Sur var jo. Bedste overhaling ever. What the fuck, man? Jeg kan gøre noget. What the fuck? Hallo. Jeg er nødt til at sige tak for den her omgang til os her. Vi ses til næste afsnit.